Din far, han hed jo ikke Haslund, men han hed Saracen, som var hans agentnavn. Der er faktisk kun et eneste sted, vi har fundet, hvor han er med navnsnævnelse, ikke? Jeg tror ikke, han var særlig interesseret i at blive kaldt agent. Hvis han nu er i forhold til de her papirer bevisligt secret agent for nogle ideologier, som du også ligesom har arbejdet for, ikke? Mm-hmm. Ændrer det så noget ved, at han ikke bare tager afsted for eventyret, men rent faktisk har haft en, altså on a mission? Ja. Det har jeg jo også gjort hele mit liv. Hvad har du været på eventyr eller på on a mission? Begge dele, ikke? Ja. Men officielt on a mission. Ja. Så må det være. Ja. Sådan er det jo. Nå? Ja. Tror du, du er sådan et spion-kompromis-barn? Nej, det ved jeg sgu ikke, du. Eller what's the true love? Jeg tror det sidste. Du tror det sidste? Ja. For det var min mor, ikke? Ja. Det er sådan, jeg kan have svært ved at forstå en gang med, eller kunne dengang, ikke? Det var, at min mor, at hun ikke reagerede, enten sagde til ham, eller til andre, at holde op med det, ikke? Eller gøre noget andet. Det kan man jo prøve på for evigt. Ja. Kender du? Ja. Det er på et tidspunkt, så siger man, nej, men så er det sådan. Ja. Og så finder man også ud af det. Ja, det har du nok meget af, ja. Mm-hmm.